Nå, så kommer vi så langt. Det går vi. Så er vi endelig lavet. Det er det. Jamen hvad er det? Det er Brødrene Hansen Service. Det er Brødrene Hansen Service. Fedt. Vi startede et samarbejde fra starten af januar 2026. Ja. Altså i år. Kan I ikke lige prøve at forklare hurtigt, hvad det er, I laver? Jo. Og hvad I ikke laver måske. Eller hvor langt det er og så videre. Ja da. Okay. Jamen altså, vi laver alt meget inden for havearbejde. Inden for hækklipning, bede, beskæring af nogle buske og træer og i nyetablering også af beder, vi også begynder at lave. Så pusser vi vinduer og giver rigtig meget gas med det. Og så om sommeren så regner vi med, at vi har en masse hækklipning. Ja. Noget af det vi måske ikke laver, det er fliserens og algerens. Ja. Men vi renser også fugerne mellem fliserne med stålbørst, men ikke algerens. Det er fast arbejde. Det er det nemlig. Det er fast arbejde. Men hvad, kan du så ikke lige forklare, Elias, hvor gammel I er, hvad I laver? Eller Jo. hvad er sådan... Jeg hedder Elias, og jeg er 16 år. Ja. Og går stadig i folkeskolen. Og så har vi Esken på 20, som har sit første sabbatår. Som så lige er gået fuldtid, fordi jeg har fået så meget at lave. Så det er ikke så dårligt. Det er fantastisk. Det er sgu lækkert nok. Dengang vi startede samarbejdet, hvis I bare lige skal tage det, og I kører i Aarhus. Vi kører i Aarhus, ja. Ja. Per omegn. Per omegn, ja. Det er fedt, fordi vi sidder sgu ikke ind i Aarhus lige nu. Nej, det gør vi sgu ikke. Men det er sgu godt nok. Men da vi startede samarbejdet, der havde I sådan en temmelig stor udfordring. Og hvad var det var? Vi har ikke nok arbejde Om vinteren. om vinteren. Ja. Fordi I havde jo gjort det ret godt, synes jeg, sidste år. Ja. Men hvordan var det? Hvad var det situationen var sidste år, og så i vinters, og så lige start foråret, april lige nu? Ja, jamen det var jo, at vi lavede hovedsageligt hækklipning om sommeren i juli og august, og lidt september med lidt beskæring, men mest hækklipning. Og så mangler vi jo lidt at lave om vinteren. Så det er lige, om vi skal have noget vinduespudsning ind over, eller hvad vi skulle. Ja. Så... Og så nu står vi så her i april, hvor vi har godt med vinduespudskunder. Vi gik jo fra at have lige omkring 0 kunder. Der er det vi starter samarbejde til nu at have lidt over 100. Vi har 110 kunder. Og har også godt femdoblet vores omsætning, som vi havde i januar, hvor vi lige startede med. Vi forsøgte at gøre det, og vi ikke kan rigtig starte på dit samarbejde endnu. Havde vi fået lidt kunder omsat for under 5.000 kroner. Ja. Og det kan man sige, det er jo ændret sig en del nu, hvor vi i marts omsat for over 30.000 kroner på vinduespudsning. Ja. Og så er vi så begyndt at lave en masse havearbejde også ud over det. Ja, fordi vi havde jo egentlig lagt en klar plan, om vi først ville starte. Var det ikke, vi ville begynde at lave materiale til at begynde at eksekvere på havearbejde per 1. april, men det ændrede vi så lige skubbet en måned tilbage. Det tog vi lige en måned. Det kan vi godt sige. Hvordan var det så, sådan en omsætning har fordelt sig i år og sidste år? Jamen altså, nu er vi ikke dem, der snakker vildt meget om tal, men vi har allerede omsat for lige så meget og mere, end vi gjorde hele sidste år. Og vi står jo her per midt april. Ja. Så vi er gået meget opad i tal og omsat for en del mere, end vi gjorde sidste år. I hvert fald, hvad skal man sige, hvis vi snakker midt april sidste år, kontra midt april nu. Ja, det er sgu da godt nok så. Det er fantastisk. Det er dejligt. Så er der sket lidt. Der er sket en del, ja, det må man sige. Så trods at vi var deltid sidste år, så har vi alligevel fået en masse mere arbejde i år. Ja, så det vil sige, at nu er planen ligesom at fokusere på at passe de vinduespudserkunder, der er. Ja. Tilføje lidt, og så skal havearbejde have, hvad den kan trække. Nemlig. Vi skal se, om vi kan finde medarbejdere, der kan hjælpe med at vedligeholde det vinduespudsning. Samtidig med, at vi prøver at bygge det op over sommeren stille og roligt. Og så regner vi med at give den maks gas til havearbejde næste par måneder. Ja, så planen var jo at lægge og tilføje lidt vinduespudserkunder til firmaet hele tiden, og så give den alt, hvad den kan trække på havearbejde her henover sæsonen. Ja. Havesæsonen, nemlig. Ja. Jamen, der regner vi med, at den skal fuld smadret på havearbejde. Vi regner med, at der er en del, der gerne vil have os til at klippe deres hæk, fordi det er vi gode til. Ja. Så det regner vi med, at mig og Elias, vi får rigeligt at lave og gøre med, så vi har brug for nogen til at hjælpe med vinduespudsning. Ja, fedt. Ja. Og så, hvis vi snakker, at vi står i september, oktober, det er ikke det, jeg er ekspert på at klippe hæk, men når det er slut, hvor er virksomheden så henne der i forhold til, har du nok til, at du kan leve af det?
skal du til at arbejde mere eller mindre, og hvad er planen sådan der? Jamen, så nu er det sådan, at Elias han skal afsted på tømmerskole efter sommer. Så der kan jeg ikke få vanvittigt meget hjælp i løbet af hverdagen mere. Men vi regner med, at jeg skal stadig fortsætte med at leve af det. Og vi har opbygget en vinduespudser, hvad skal man sige, en vinduespudserfirma, som har nok kunder til, at jeg kan leve af det. Ja. Når havedelen en dag er væk. Ja. Og så har vi jo også snakket lidt om det der med, bare lige for at supplere op, om vintertjenester og det der, og hvordan vi kommer ud og kommer i kontakt med noget erhverv og de der beslutningstager, som ligesom står for den del i grundejerforeningen og alle de der forskellige steder der, hvor man nu har mulighed for at kunne lave lidt ekstra om vinteren, eller lave noget om vinteren. Ja. Fedt. Men hvis vi sådan snakker lidt om samarbejde, så dengang vi startede der, hvad var det sådan, der var det jo kun dig, jeg snakkede med, Elias. Ja, det var det. Der kan jeg huske, jeg fik at vide, du sagde til mig, at du var 15, og så tænkte jeg, fuck. Det er sådan jævnt tidligt, og det var nok bedst, at du kom tilbage om et par måneder, eller et par år nærmest. Men så ville jeg jo godt hjælpe lidt sådan, i den rigtige retning, men så fandt jeg ud af, at jeg havde jo rent faktisk en virksomhed. Men hvad tænkte I dengang, da Elias kom og fortalte dig, at sådan der en eller anden spade for store, der sidder og snakker om... Jamen, vi tænkte, at det var imponerende, at der var en, der var yngre end mig, havde allerede opbygget sådan en stor virksomhed, og vi var måske lidt skeptiske overfor, om man har jo set alle mulige online guruer og så videre, så man kan godt være lidt skeptisk overfor sådan noget rådgivning. Ja. Men efter sådan, vi havde et møde med dig og snakkede om det, så var vi egentlig overbevist om, at vi tænkte, at det var noget, vi helt klart ville få gavn af, og det ville helt klart være pengene værd, så længe vi bare selv putte arbejde i det. Og så har vi jo så givet den maks gas for at tjene de penge hjem. Og man kan sige, det har vi så også gjort af flere gange. Ja, jeg skulle lige sige. Det var det kun én gang. Det er vist næsten 10 gange døren. Ja. Så det har helt klart kunne betale sig også, fordi at det har hjulpet os med at faktisk at lave en rammesætning for en virksomhed. Og til en rettesnor, fordi det har vi også fået en del hjælp fra dig af. Ja. Alt det her med at få sat systemer op og effektivisere ting, så vi netop ikke glemmer kunder og få sat dem ordentligt ind, så vi har bedre kundehåndtering. Ja. Det har hjulpet os helt vildt meget. Ja, så også det der med, hvad synes I om det der med, vi har jo 3 ben stå på. En til en sparringsmøderne, så er der noget community, med nogle andre, nogle fællesmøder, gruppesats og så videre. Og så er der noget læringsmateriale i form af videoguides og pdf og lidt budgetter og sådan. Ja. Men hvad er sådan været den af de 3 ting, I har været mest glade for? Men altså 100% i starten af januar der var det jo dejligt at have de der videoer, hvor man kunne se, hvordan man bygger en hjemmeside op og sådan noget, for det kan man se, det har gavnet os helt vildt meget nu. Ja. Hvor der kommer en masse henvendelser ind fra vores hjemmeside af, hvor de udfylder formular. Så i starten var det helt klart det, og så er det altid hjulpet med, at vi har holdt ugemøder med dig jo. Ja. Kunne stille nogle spørgsmål, og du kunne lægge en plan for os og sådan noget, så vi lige kom i gang. Og så online community, det har der også helt klart været godt, men jeg har så mest været Eskild, været til det, fordi jeg har været på arbejde hver mandag. Men, så det er også lidt sjovt at kunne se, hvad de andre leverer af resultater. Ja. Du også har de community, for det må man sige, der er nogen, der har leveret måske lidt bedre end os. På Windows-pushing, men der er ikke nogen... Nej. Altså det er jo det, fordi vi vil gerne væk fra sådan, at det er også mit eget firma. Jo mere jeg bruger på vejledning, jo mindre vækster Windows-pusher-firmaet omvendt, og sådan har det jo også lidt været for jer. Men det er klart, på et tidspunkt, så er det jo også det, vi vil gå ind og arbejde med, tænker jeg. Det tænker jeg også, Men det der arbejde for Venturama, skal du ikke... Okay, så snart sagt op, det skal jeg. Det må chefen ikke lige vide, men sådan er det. Til sommer, der skal vi bare klippe hæk, så der er ikke lige tid til at stå bag kassen i Venturama. Nej, det er sgu godt nok. Ja, fedt. Så sådan, det jeg har været mest glad for, det er det forstået rigtigt, det der med, at der er noget struktur, der er en plan, og jeg hjælper jer med ligesom at få eksekveret på det. Det er nemlig det. Det har helt klart været det. Det er med at få lavet en plan, og så få holdt, altså netop du holder os op på det, altså, eller holder os op på det, men du sørger for, at vi ligesom får sat nogle mål, og så er det ligesom op til os selv, om hvis vi har lyst til at vækst, så skal vi ligesom gøre de her ting. 100%. Ja. Men også det der med at starte en ordentlig virksomhed op, og vi havde jo stadigvæk noget i gang og sådan noget, men en ordentlig Facebook-side, en god hjemmeside og sådan for det hele, og en USP'er og sådan noget, det har vi også sagt meget om, og det synes vi ikke rigtig lige i starten, hvad det for noget underligt noget og sådan noget, men det virker jo nu, kan man sige, så man får lagt ligesom et godt fundament. Ja, altså det der med at ligesom
at nu har I fundet ud af, og kunderne er også ved at lære, hvorfor de skal vælge jer frem for andre havearbejdsfirmaer. Ja. Med det. Også selvom vi er unge, så laver vi det også ordentligt og alle de ting. Vi får mange kundehenvendelser, der siger, at de synes, det er fedt at se, at vi ser professionelle ud med vores hjemmeside og vores Facebook og den måde, vi præsenterer os selv på. Og det kan vi jo sige, at det er jo af inspiration fra Beckmann Vejledning, kan man sige. Vi har fået det igennem. Så det er jo rart, at vi skiller os ud og ser mere professionelle ud, selvom vi kun er så unge, som vi er. Ja, det der med... Nu snakker vi jo ikke så meget tal, men alligevel bare lige for at give et billede af det. Nu står vi midt i april, og jeg omsat dobbelt så meget, som vi gjorde hele sidste år. Nej, lige så meget. Lige så meget, ja, det var lige så meget. Kunne I have gjort det selv? Jamen altså, det ville vi nok godt kunne have gjort, sådan lige umiddelbart. Men spørgsmålet er, om vi kunne have gjort det allerede nu. Ja. Altså, vi ville helt klart senere hen kunne have, måske altså i maj, efter maj, kunne have gjort det. Kunne have omsat lige så meget, som vi gjorde sidste år, fordi vi har nogle erfaringer at trække på, og vi har nogle ting, som bare vil virke bedre i år. Men det her med, at vi holder os selv til ansvar for, at vi skal nå det her nu, og vi skal sætte noget op, vi skal lægge noget på sociale medier, vi skal prøve flere kunder, og så videre, og så videre. Det har helt klart gjort, at det har givet et skub i ryggen. Ja, fedt. Til at vi faktisk er nået allerede nu, allerede midt af april. Ja, fedt. Fordi det var altså, det er jo ikke, det er jo ikke muligt at gøre det, altså fordi det er jo, hvis I fortsætter, som vi gør jo, langt over en 4-5-dobling, fordi jeg ved godt, I var ikke så meget i gang i januar, februar, marts sidste år, april også, men alligevel, hvis I fortsætter sådan her, så kom I, det I omsat de sidste 3 måneder, det var næsten det I omsat på højsæsonen sidste år. Ja, det har det været. Det er helt rigtigt, det har det der været. Næsten skræmmende fremtidsudsigt, men det er det der med, det ville jo ikke kunne lade sig gøre, hvis I ikke lagde en indsats, så I ikke gjorde de ting der, fordi I har også været gode til at komme. Selvfølgelig har der været nogle møder, hvor der ikke er blevet lavet de ting, som det er aftalt, men så har det været fordi, at man har for travlt, og har I så for travlt igen og igen og igen, så har vi været inde og kigge på, er det nu, vi skal have en medarbejder, eller hvad er det, der gør det? Fordi det er klart, hvis det er dovenskab, så er det jo en røvfuld, men ellers så er det jo en løsning. Ja, 100%, fordi vi oplevede, at Estland kom for sent hjem til, at vi kunne nå at svare på leads og så videre, men så fandt vi ud af, at så var det måske bedre at arbejde en dag i weekenden, og så komme lidt tidligere hjem. For når vi er 2, så må vi også sige, at vi er gode til at samarbejde, så vi kan rykke mere, end man kan. Altså sådan rigtig meget. Så det fandt vi også ud af, så må man sætte nogle af de kunder til at bestemme om lørdagen eller et eller andet. Så man har lidt mere tid. Så det må jeg også sige. Ja, det er det. Så også løsninger og problemer. Altså problemerne, der ligesom opstår undervejs. Ja, det der med, at hvis der er et eller andet... For eksempel, jeg kan huske, I ringede på et tidspunkt i februar. Jeg har lige betalt 20.000, var det ikke sådan for det der anlæg? For det var 30 endda. Og der kan jeg huske, da jeg ringede, hvad var det 2 gange eller sådan noget i streg, og så det må jeg hellere tage. Og så var det jo, hvad fanden var det, der var galt der? Det var jo det der med, der var et eller andet galt, men så fik I det relativt hurtigt fikset. Ja, det går. Jo, det var den ene pumpe, der kom ikke noget vand ud, så måske lidt træls lige at spille 30.000 ud af vinduet, men så må heldigvis få ringe til dig, og så løste vi det videre, for vi stod og manglede 15 kunder eller et eller andet, det var for morgenstunden. Så det skal jo virke, når vi er ude at køre. Ja, lige nok. Fedt. Så også det der med, at I kan ringe, hvis der er et eller andet. Der er problemer, møder dem løser man hurtigt. Ja, det er med det. I hvert fald, så vidt det er muligt. Det er med det. Det er også det med, at vi havde kendt ikke systemet før, vi har ikke prøvet det før. Så det med vinduespudsen har vi absolut ingen erfaring med, eller med anlæg kan man sige, har vi ikke nogen erfaring med. Så det var rart at have en, man kunne spørge og spørge om råd. Fedt. Så det vil sige, at om et år, så er omsætningen 5-6 doblet. Altså ikke mere. Det regner vi stærkt med. Du er fuldtid, du er stadigvæk i gang med uddannelse, og så er der måske et par hjælpende hænder. Så kan jeg håbe, at der er et par hjælpende hænder, det tænker vi også. Der er ikke noget der. Vi skal blive ved med at vækst, og så skal vi omsætte for mindst 5-6 gange, hvad vi gjorde sidste år. Ja, fedt. Jamen er det ikke bare det så? Jo, det tænker jeg. Det er det. Tak for snakken. Ja, tak for det.